kendte en ung pige ude på landet. Ja, hun var datter af min bedste ven, eller en af mine allerbedste venner, snedkermester Arnsen. Han har en gård, hvor han snedker jeg ude i Snoldelev. Og hun havde truffet Thomas, og forelsket sig i Thomas. Og Thomas og hans slæng, de kom der. Og det var jo morsomt, for jeg var vel 75 år dengang, i hvert fald, med sådan unge mennesker. Og de fortalte, de unge havde det jo allerede, de havde længe haft det dårligt. Og jeg beundrede disse unge mennesker, der fandt en udvej for dem selv og deres liv. Når der nu ikke var nogen, der havde brug for dem, så blev de kreative. De gav sig til at spille. De kunne ikke nåde, men de gav sig til at klemme, og de gav sig til at spille. Og det lød ikke godt. Og det var sådan punktidens første tid. Og så sagde jeg til dem, I er ikke flittige nok. Det skulle være improvisation alt sammen. Men så sagde jeg, I må være det flittige. I må arbejde. Og det gjorde de egentlig langsomt. Kom de i gang med at arbejde. Da de kom i gang med at arbejde, så fik det, de gjorde, struktur og kontrast. Ja, altså, Sten og jeg, vi havde en gruppe, og vi ville godt have en ny. Og så mødte vi Thomas og Knud. Og så spillede. Hvordan fandt I ud af, hvordan det skulle lyde? Det gjorde vi først 2 dage før, at vi skulle spille. Knud havde fået sin bas der et stykke tid før. Og så havde vi lært ham et meget, meget nemt nummer. Og så, vi havde ikke prøvet med Thomas, men så mødtes vi der på den skole, hvor vi skulle spille vores første koncert. Der havde vi fået lov til at øve. Og så, ja, så talte vi 1, 2, 3, 4, og så gik vi i gang sammen. Og så spillede vi, og så lød det, som det lød. Hvordan oplevede I at være de første punkmusikere, som blev kendte? Det var frygteligt, fordi altså, i starten kørte det på, at vi altid skulle ud og spille på skoler og gymnasier, og så var der så diskussion bagefter, ikke? Så skulle man ned i klasserne, og skulle folk se giraffen.
Så altså, i starten, vi blev kun bedømt fra som fænomenet som sådan, ikke? Der var ingen, der tog det fra, hvad vi ligesom lavede, eller... Det var ligesom... Det var ikke det, det drejede sig om. Folk skulle kun have... Eller vi blev ligesom købt som fænomen, ikke? Som punk, og det var det, folk betragtede os ud fra, med de fordomme, de havde i forvejen. Hvad vi så lavede, det var ligesom lige meget. Television set fra 79. Dengang spillede I punkrock. Ja. Hvornår holdt I op med at spille punk? Det har vi sådan set ikke holdt op med nu på noget tidspunkt. Vi har bare ligesom bevæget os videre. Så der er musik, man kan... Jeg ved ikke, om man har lyst, må man godt kalde det punkrock stadigvæk. De der betegnelser, det betyder ikke så meget. Men I kalder jer ikke selv et punkband længere? For det meste gør vi ikke. Nogle gange gør vi. I skiftede også navn fra Sods til Sort Sol. Ja, altså, vi har sådan set skiftet navn. Altså på et tidspunkt, men altså, folk kalder os stadig ikke Sods. Men altså også Sort Sol. Det må folk sådan set selv om. Hvad kalder I jer selv? Sort Sol for det meste. Men hvorfor er navnet skiftet? Det ved jeg ikke. Vi var trætte af et andet navn. Var det fordi, man forbandt noget bestemt med Sods? Det ved jeg ikke rigtigt. Altså først og fremmest, fordi vi var trætte af, når vi har haft nogle år og sådan noget. Hvis at skifte navn. Hvis man kigger i Gyldendals røde ordbog, så betyder Sods perverst individ. Ja. Der er forskel på perverst individ og Sort Sol. Ja, det går under en dybere udredning, du skal have det. Jeg ved ikke, det kan også betyde græstotter for eksempel. Så det er fra jorden til himlen, hvis du skal have en forskel. Jeres sidste plade, Dagger and Guitar, den er overraskende anderledes end den foregående LP. Hvordan kom I frem til, at den skulle lyde sådan? Den foregående, den var sådan meget sådan lukket og indadvendt og sådan sort i udtrykket. Og så havde vi en lang periode, inden vi lavede den sidste LP, som var sådan nogle lange, lange lydforløb. Og sådan eksperimental musik hedder det. Så vi fik lyst til, da vi så gik i studiet, at lave noget og helt andet. Lave noget velklingende top-pop. Eller sådan flot pop, ikke? Stor i lyden. Selvom jeg godt ved, at det måske ikke i det store, brede danske øre lyder som pop. Men altså, det er vores form for pop. Det havde vi lyst til at lave, det var et punkt, vi var nået til. På jeres sidste plade der har I en amerikansk sangerinde med Lydia Lunch. Ja. Hvem er hun? Ja, hun er en amerikansk undergrundsfigur, kan man godt sige. Hun var med til at starte en musikbevægelse i New York, der hedder No Wave. Der havde hun en gruppe, der hed Teenage D's og sådan The Jerks. Og hun har lavet så mange forskellige ting hen ad vejen. Hvad vil No Wave sige? Ja, det var måske sådan en reaktion på New Wave. Ligesom sådan, det var bare sådan ret støjagtigt det meste af det. Eller sådan, uden for det meste på det tidspunkt. Hvordan kom I i kontakt med hende? Vi havde en duet.
Og så tænkte vi på, hvem vi kunne bruge til at synge den anden halvdel af det. Og så var der nogen, der foreslog Lydia Lunch, og så gik vi i gang med at prøve at spore hende op. Og det lykkedes så. Se nu, det er jo ikke en musik for mig, som elsker Mozart, som jeg umiddelbart synes var noget. Men så fik jeg fat på det. Så havde de fået fat på noget i deres musik, som jeg vil nærmest kalde kosmisk, eller noget irrationelt. Det irrationelle, som alle der har været. Og de fik fat i det i en ny tids musik. Og det gik op for mig, at disse unge mennesker var kreative. Den unge sanger, han jamrede, som alle unge sanger gør i disse bands. Men til forskel fra de andre, så holdt han op med at jamre, så klagede han sig. Og det var ikke hans klage, det var ikke ungdommens klage. Det var en universel klage over menneskelige vilkår. Hans klage var meget smuk og ikke spor og snæver. Og så stod jeg og skulle sætte en forestilling i scenen, der hedder... Hvad fanden hed den? Det er 5 år siden. Kan du huske, hvad den hed? Altså mellem os sagt. Altså mellem os sagt. Og den var absurd. Lige så absurd som det, de spillede. Og jeg sagde til mig selv, det var morsomt, hvis vi kunne bruge den, som jeg brugte ellen i sin tid. At vi brugte den musik til at forbinde akterne. For den var aldeles tosset. Stykket var tosset, og musikken var tosset, og det klædte hinanden, synes jeg. Er der noget teater i den musik? Altså er der noget dramatik, noget teater, ja, som vækker noget hos dig? Ja, til det stykke. Jeg ved ikke. Men de er jo blevet glemmerne. De har været i Amerika. De er jo en gruppe. Jeg synes også, det var morsomt at gøre reklame for dem.
De er ikke små interesserede reklame. Når de har lavet en ting, så er den lagt bag dem. De har ikke den ergerighed. De har den kreative lyst. Og når det er lavet, så er det lavet. Til at arbejde med billedstofteateret? Det ved jeg ikke. Vi har gået og snakket med dem nogle gange og set, hvad de lavede, og så var vi blevet sat sammen til et eller andet arrangement en gang. Sådan altså uden det egentlig var aftalt noget. Så hvad var det for noget? Det var noget, der hedder 13 AB. Og så prøvede vi så at lave noget sammen senere også. Men altså, det var samarbejde og samarbejde. Det var meget separeret. Vi lavede ligesom vores ting, og de lavede ligesom deres ting. Ja, det var noget, vi fik lyst til, eller det kunne være sjovt at prøve. Eller det var ligesom et alternativ til os selv, fra det vi havde lavet tidligere. Det var spændende at fungere i et andet sammenhæng. Eller der gik det ud på, at vi skulle lave 2,5 times musik i træk, ikke? Det var et non-verbalt stykke, der er ikke nogen monologer, eller der er blevet ikke sagt noget. Så det var kun musik i 2,5 time. Og det sagde vi ja til, fordi det kunne være spændende. I har turneret i USA under det der Scandinavia Today arrangement med penge fra Kulturministeriet. Ja. Og jeres seneste plade der, Dagger and Guitar, blev også lidt af en anmeldersucces. Og nu kan man også få den i bogklubudgave. Nå, er I ved at komme op fra undergrunden? Er I ved at blive etableret? Næppe. Nej, den tror jeg ikke på. Altså, så vil vi fungere anderledes, så vil vi satse anderledes, så vil vi planlægge vores færden anderledes, hvis det er det, vi satser på. Det er det ikke. De paradoxale, det er yin og yang. Det er det, jeg fat på. Og det kan jeg godt lide. Jeg kan altså faktisk godt lide dem. Og genfinder noget i det evige, der er i unge mennesker. I det evige møde. Men de unge mennesker, de er sig selv uafviden. De ved simpelthen ikke, hvad de gør. Der skal være nogen til at erkende det for dem. Hvem laver musikken? Hvem laver teksterne? Ja, det gør vi jo alle sammen. Altså på den måde, at musikken kunne jo ikke, altså,
Når jeg laver noget for mig selv, så lyder det ikke sådan her. Ja? Det hænger jo sammen. Men det er ikke sådan, at du kommer med musikken, og så... Nej, jeg kan da godt tage æren for et par akkorder, hist og pist, ikke? Altså, det er jo det, jeg kan, ikke? Men selvom det har været meget sådan, at en sang er samlet om en guitar, ikke? Så kan det jo i det her tilfælde også være samlet om trommer, bas. I tager meget fat i gamle melodier for tiden? Ja, det er lige her for tiden, men... Ja, det er fordi, vi har været inde... Vi har været Danmarks nye avantgarde, ikke? Det var vi lige et... Og det stod mange steder. Her var avantgardebandet. Og det var ikke ligesom en reaktion på det, altså, nu skal vi nok vise, nu skal vi nok lave noget andet, bare for det, vel? Det var... Ja, vi fik lyst til det, ikke? Altså, først så lavede vi vores egne numre, ikke, til den nye LP. Så var ligesom noget, vi ikke havde indspillet, jeg ved ikke. Hvad er det for nogle, I foretrækker af gamle numre? Ja, det kan jo være alting. Det kan jo være fra Elvis til svenske top 10 grupper. Dansk top. Nej, ikke så meget. Kredit. Synk. Nej. Kredit Ingemann? Ja. Jørgen Ingemann. Ham. Han ligger godt og anker. Altså, der banker et hjerte i dig for. Nå ja, altså jeg har jo hørt det som barn hele tiden, ikke? På radio. Ind, ikke? Mm-hmm. Nu kommer ud. Jeg vil ikke sige, at jeg er nye Jørgen Ingemann, jo. Just. Det kommer ud på en anden måde. Ja, ja. Før en koncert, for eksempel? Ja, altså før en koncert, så er der panik. Så øver vi en uge før. Vi vil meget gerne øve meget mere før, men sådan som øvelokalet er indrettet, så har jeg ikke til at være over 3 kvarter, sådan set. Så det er små, korte øver, og så nogle gange er man heldig, ikke? Og så har man fat i den. Og så nogle gange, så ved man, når man går herop, at man kunne lige så godt gå igen, ikke? For der er ingen stemning, og der er ingen... Men hvis I ved, I skulle spille i aften, hvornår vil I så gå i gang med? De her om 5 minutter. Ja, hvornår vil vi gå i gang? Jo... Hvis vi havde noget på tapetet, for eksempel, ligesom en idé, som vi har snakket om, skulle vi ikke prøve det. Så kan det være. Så har man noget ligesom at tage fat på, ikke? Har I nogen foretrukne spillesteder? Hvor tænker du på specielt? For eksempel i København. Ungdomshuset er et godt sted. Det er en god scene, og der kommer mange spændende mennesker. Det er den bedste scene på en eller anden måde. Det er den bedste rum. Det er sådan
ligesom nogle af de ting, vi går efter. Hvornår finder I ud af, hvad for nogle numre I spiller til en koncert? Det varierer også. Altså, det kan være sidste gang, vi spillede herude, der var det noget, vi aftalte på scenen. Det er faktisk første gang, vi har gjort det overhovedet. Vi plejer altid at lave en setliste på selve dagen, hvor vi spiller. Men altså, det var noget, vi aftalte på scenen. Og det... Mens koncerten kører? Ja. Det er lige for tiden vores foretrukne form. Wants to let you in.